På en trafikeret gade nedenunder et vindue var der sat en papkasse, hvorpå der stod Killinger søger et hjem. Det var ikke nogen helt almindelig gade. Det var Fifth Avenue, som ligger midt inde i den travle, støjende og barske storby New York City, hvor det er svært for alle at finde et hjem, også selvom man er den mest nuttede lille kattekilling, der findes. Der vil altid være eventyr i New York City. Det er et mægtigt, frygteligt og farligt sted at bo. Der er så meget nyt, der starter her. De er hurtigere og smartere her. Det er flot, hvis du kan klare dig her, jo. Der er stjernedrys og trylleri i New York City. Og kan dine drømme blive til virkelighed? Der er ingen, der gør en kat på tøj, for du selv ved er det, er du med i et eventyr, som bare bliver vild og vild. Så Oliver, se dig, tag drømmene med og kom. Måske er du typen, som de alle kan lide. Der er en heldig fyr i alle eventyr, også eventyr i New York City. Fantasi, drøm om den dag, du bliver lykkelig i et eventyr i New York City. Brug din fantasi, drøm om den dag, du bliver lykkelig i et eventyr i New York City. Og der er så mange eventyr i New York City. I papkassen stod killingerne miavende på bagbenene i håbet om at fange fodgængernes opmærksomhed. I løbet af dagen var der enkelte, der stoppede op og udvalgte den killing, de bedst kunne lide. Sen på eftermiddagen var alle killingerne væk på nær en lille bange kanelfarvede killing. Om natten blev det et frygteligt regnvejr. Papkassen gik i stykker, og vandet skyllede killingen ned i regnstenen. Alting så så fremmed ud. Mens han stod og så på en bil, som drønede forbi, kom en flok hunde farende imod ham. Killingen flygtede rædselsslagen over et smedjernsgitter og tilbragte resten af natten på baghjulet af en parkeret lastbil. Næste morgen, da han gik ned ad fortovet, strømmede en livlig lugt ham i møde. Hallo, så jeg der pølse! Kom og smag mine pølser! Beste hotdogs i New York! Den sultne killing gik hen til pølsemanden og kravlede op på hans sko for at fange hans opmærksomhed. I det samme dukkede en brunplettet køter op. Det var Smutter. Ja, så. Pølseluis har nok fået gæste. Måske Smutter her skulle sørge for, at det her bliver en virkelig katastrofe. Smutter så pølsemanden kyle killingen hen mod en skraldespand, og så slindrede han over til den. Du er ikke særlig god til det der med hotdogs, hva' stump? Du rør mig ikke. Wow, køl af. Rør aldrig kat. For mange hår. Jeg så dig godt lige før, og jeg tror, du trænger alvorligt til lidt professionel støtte. Hvad hvis vi to slår os sammen og fik gamle Louis til at dele nogle af de der pølser med os? Jeg går ikke ind til ham igen. Åh, barnelej, stump. Du snakker med en ekspert. Alt hvad du skal er lært på trin. Trin? Ja, trin. Tempo. Rytme. Denne by har et beat. Du skal bare tune ind. Og hvis du kan det, du, så kan du bare det hele. Kan jeg? Absolut garanteret. Den mand, du ser foran dig, er kendt i kvarteret som Fede Louis.
Han afskyer alt, hvad der er fire ben. Vores opgave, Stumpe, er at befri alle de små, søde, røde pølser og bringe dem i sikkerhed. Kan du mærke det, Svinger? Jo! Nu kan jeg! Og hvornår skal du så befri de der pølser? Nu! Den skræmte killing får lige op under pølsemandens skjorte. Mens Louis kæmpede med killingen, snuppede Smutter en hel stribe pølser og lundede væk. Killingen sprang ned på fortovet og for efter Smutter, som var på vej over en byggeplads. Du kunne bare det knoldstå. Kunne jeg? Vi var gode, ikke? Hvornår skal vi så spise? Vi? Ja, jeg er sulten. Hør, Stump. Jeg er ked af at sige det til dig, men den dynamiske duo er nu en dynamisk single. Hvad mener du? Jeg mener, at vores makkerskab er hermed opløst. Hov, hør! Det er for tarveligt! Det er det nemlig, Stump. Og du har lige fået gratis overlevelseskursus af New Yorks smarteste hund. Kan du hygge dig? Killingen jagtede hunden ind over byggepladsen mellem kraner og savbukke. Smutter kastede blik tilbage på ham. Vil du have den? Kom og tag den! Men jeg siger dig bare, hvis du vil følge mig gennem byen, må du holde på hat og snøs. Det går som et forsinket lyn. Det er bare et enkelt hodeknips. Og så for fuld fart på en boulevard. For jeg er stærkendt. Jeg har nerver af cement. Hvad skulle jeg tude for? Jeg klammer pænt. Jeg ejer ikke en øre, men jeg har gadetalent. Hvad skulle jeg tude for? Jeg klammer pænt. Det er rent skubububiliste, og jeg har gadetalent. Når byen sig en rytme først banker i dit blod, selv den værste rod ligge for din fod. Hvad skulle jeg tude for? Nemlig, jeg klammer pænt. Godt nok har jeg ikke en øre, men jeg har gadetalent. Hvad skulle jeg tude for? Jeg klammer pænt. Det er rent bip og balance, og jeg har gadetalent. Alle sammen er fryd, når hunden her er løs. Hvad skulle jeg tude for? Jeg klammer pænt. Og selv når jeg går og streg, har jeg gadetalent. Mens Smutter førte killingen på en vanvittig jagt gennem byen, var hundens venner samlet på en gammel husbåd nede ved havnen. En chihuahua, som hed Speedy, var ved at sortere de ting, han havde fundet i dagens løb. Så dansede han hen foran en stor bulldog. Hey, Frankie, man. Hvad ser du, man? Er det spændende? Får han din? Så tig dog, din lille knæver. Åh, man. Det er plader kedeligt, man. Kom nu. Lad os få noget boksning, man. Lad os få noget action. Hey, Frankie. Hvad er det, man? Du er sløv, man. Mit navn er Francis. Francis. Ikke Frank. Ikke Frankie. Francis. Er det virkelig, man? Hvad er det så med i dag? Francis? Det angår ikke dig, din påtrængende lille pjusket. Se, hvad jeg fandt. En gammel Grand Danois kom lundende og viste stolt en knækket tennisketcher frem. Tror I, der er plads nok her? Nej, her skal du se første klasse, sagde jeg, mand. Værsgod. Den afghanske mønne, Bella, spankulerede forbi dem og kiggede ned i kassen med de fundne ting. Bacon bliver ikke særlig glad for noget af det her. Og Francis, du har skaffet mad? Nej. Åh, Francis. Det var dig, der skulle skaffe mad i dag.
Hey, papirbøf med chili igen. Pludselig landede en stribe pølser for fødderne af dem. Banden kiggede op. Kom her, hils på jeres middag. Hop, Lars, altså smutter, mand. Du er altså bare verdens. Du er vores ypperste velgører. Ja, du er også ok. Hvordan gjorde du, smutter, baby? Det skal jeg sige dig, Bella. Imens smutter fordybede sig i sin historie, kravlede et lille væsen op på taget af husbåden. Gennem en revne i taget stirrede han ned på hundene. Forestil dig byen. Midt på Broadway. Masser af mennesker. Trafikken brøler. Og hotdogsene syder. Jeg elsker historier, mad. Indkom smutter. Smarte smutter. Tænker ikke på sig selv, men på hele fællesskabet. Men han er ikke den eneste på jagt. Fjenden nærmer sig. Et grådigt, grusomt, psykotisk monster med knivskarpe klør, froder, munden og ni liv. Alle sammen sultne. Taget bræssede sammen, og et eller andet dumpede ned i en bunke vasketøj. Hele banden sprang for livet. Rita var den første, som stak hovedet frem for at undersøge den sprællende bunke. Det var killingen. Hvordan fandt du det her sted, Kat? Jeg fulgte bare den hund. Hej, Stump. Hør, hvor blev du af? Hele banden kiggede på Smutter, som havde sat sig godt til rette foran fjernsynet. Nå, Smutter, knivskarpe klæder! Frode om munden. Jeg kan også lide de der vilde øjne. Kom nu, lad os se den store kattedræber i action. Hey, Speedy, se! Da Speedy så sig tilbage, sprang Smutter på ham. Hundene tumlede ned fra stolen og landede på Francis og Einstein. Det var sikkert en samling kattebørn. Nej, nu kan det være. I det samme gik døren op, og ind kom hundenes herre. En lille lommetyv, som hed Fagin. Rasende stirrede han på de kæmpende hunde. Er I blevet skrumskøre? Kan I ikke forstå det? Sejt skal være her hver et øjeblik. Og jeg har ikke hans... Nej. Hundene sprang glædestrålende op af Fagin. Ikke slikke. Men jeg må lige puste. Sykes! Alright, jeg kommer. Jeg skal nok være der, venner. Svigt mig ikke. Hvad har I til mig? Fagin snuppede kassen med de fundne ting og undersøgte ivrigt indholdet. Den er jo tom. Hvad tænker I på? Har I tænkt jer, at vi skulle betale Sykes med en missekat? Fagin løftede killingen op, som havde gemt sig på bunden af kassen. Han stod og stirrede på den, kom de to dobbermandhunde, Rocky og Rambo, spangulerende ind i værelset. Jeg var netop på vej ud. Nå, savnede. Uden for husbåden vaklede Fagin hen imod en parkeret bil med blændende lygter. Han kantede sig hen ad kajen til førerens side af bilen. Goddag. Sikke en dejlig aften, som jeg lige sat til dine prægtige dobermans. Pengene, faktisk har jeg noget langt bedre end penge. Rene luksusgenstande. Hvad skal jeg med den skraldespand, Fagin? Jeg beder dig, Sykes. Jeg beder dig. Altså, Fagin. Tilgiv. Nå, det var de penge, og du har dem vel? For ved du, hvad der sker, hvis du ikke har dem, Fagin? Så gør det ondt. Så gør det meget ondt. At du bare ved det. Jeg beder. Tre morgener. Tre aftener. Tre dage. Fagin. Du godeste! Samtidig stod Rocky og Rambo truende over for banden inde i husbåden. Mens Rocky snusede rundt i værelset, sneg Rambo sig hen til Bella. Altså, Bella, jeg kan ikke forstå, hvorfor du hellere vil bo i en møding som det her, når du kunne leve i luksus med en smart fyr som undertegnet. Er det ikke risikabelt at bruge hele sit ordforråd i en enkelt sætning? Skøn, Frankie, sig noget til at bare give ham. Nå, var det mig, i mellemtiden havde Rocky opdaget killingen, som gemte sig bag et strygebræt. Hey, Rocky. Se, hvad jeg fandt. Vi skal afsted. Jeg elsker kat. De knæser så dejligt. Rocky slikkede sig om munden og gik nærmere. Killingen knip øjnene sammen og langede ud med kloen tværs over Rockys snude. Skrub så af med dig.
Lillingen stivnede, og Rambo løb hen for at forsvare Rocky. Men det samme sprang Smutter ind foran ham. Du må hellere gå, Rocky. Din herre kalder. Så går vi, Rambo. Men du hører fra os, Smutter. I bliver meget kede af det, især den der kat. Oh yeah! Hvad bilder I ind? Kom og gentag det, du sagde, hvis du tør! Kom an, kom an, kom an, kom an! Der fik de Rocky og Rambo forlod husbåden, og så snart de var væk, smilede Smutter til killingen. Nå, hvad siger I, venner? Skal vi hilse på vores nye medlem, hva'? Fagin kom tumlen ind i værelset og lod sig dumpe ned i en stol. Tre dage. Hvordan skal vi nogensinde skaffe alle de penge? Mine dage er talte, og der er talt til tre. Når jeg tænker på de rifter på Rambos snude. Hvem gjorde det? Smutter puffede killingen hen imod Fagin. Dig? Dig? Ja. Det var modigt gjort. Vi har aldrig haft en kat i banden før. Og vi har brug for al den hjælp, vi kan få. Alright. Så er det sengetid. Vi får en travl dag i morgen. Snart sov alle hundene trygt. Killingen puttede sig tæt ind til sin nye ven, Smutter. Næste morgen læssede Fagin hele banden op i indkøbskurven, bag på sin scooter og kørte ind til byen. Nå, nu gælder det. Vi har kun en frist på 2 dage. Smutter, du tager da lige ham det nye. Lær ham fidusen. Jeg vil ikke lægge uden en frist på jer, men nu går I altså ud, og I gør jeres pligt. Og så husker I hele tiden på én ting. Gød mand køber ikke hundemad. Så på med vanden, og så gå ud og gå til den. Fagin kørte afsted, og Smutter førte banden ned ad gaden. Altså, hvis Mr. Sykes ikke får sine penge, så ender vi som dobbermandføde. Kom så, vi starter på Columbus Avenue. Hvad slags arbejde er det, vi laver? Finanstransaktioner, mand. Du kan læse alt om os i Finanstidene. Virkelig? Ja, stump. Bare se under konkurser. Åh, kan jeg blive ligesom jer? Når du har venner, kan alt lade sig gøre. Okay, Smutter kiggede på Bella, og hun blinkede til killingen. Og giv dig lidt erhvervspraktik. Ooh, yeah. Hør efter nu, hvis du vil lære noget, for ellers sulter du igen. Men er du kvik, så kig og brug dit hoved. Du må lære at klare dig selv. Har du talentet, bliver du hurtigt rig. Se, hvordan vi gør det, og med garanti. Lær du, hvordan man får fyldt sit net. Det er en kunst, at, at spise sig mæt. Kan det blive et drømmeland. Fede tider, mand. Og hver en boulevard bliver en glitrende mil af guld og sølv. Når du finder din stil, byen bliver et drømmeland. Da Bella var færdig med at synge, fik Smutter øje på en stor bil, som drejede rundt om hjørnet. Halløj, hvad har vi her? Okay, vi laver vores chaufførnummer. Hør nu her. Einstein, du sørger for bolerne. Tito, du tager elektronikken. Bella og mig tager publikum. Og Francis? Hvad ved du? Publikum venter. Inde i bilen sad en lille pige, som hed Jenny, og læste et brev højt fra chaufføren. Åh, James, hør engang her. Vi nåede at se en mængde steder, inden vi forlod Paris for at tage et konference, Jenny. Konference i Rom på onsdag. Denne, jeg er bange for, at din far og jeg ikke kan nå at komme hjem. Er der noget i vejen, Jenny? Har din far og mor det godt? De kommer ikke hjem. Åh, hvis gør de det. Jeg er sikker på, at de når hjem til din fødselsdag. Nej. Pludselig ramlede noget stort ind i bilen. Hvad var det? Jeg ved det ikke. Ingen grund til panik. Jeg kommer straks. Einstein, som med vilje havde kastet sig imod bilen, smuttede ned ad gaden, da James steg ud.
James kiggede ned og så Francis, som lå og stønnede og ømmede sig, som om han var kommet til skade. Hvad har jeg dog gjort? Stakkels kræg. Jeg tror ikke, det er alvorligt. Han er bare lidt fortumlet. Pil af med dig, lille. Kom nu. Imens sprang Speedy og Killingen ind på forsædet af bilen. Da Killingen stod og kiggede på Speedy, som klagede radioledningerne over, hørte han noget om på bagsædet. Hør. Hey, Speedy, der er nogen på bagsædet. Hey, hold op med at forstyrre mig. Jeg mangler kun en ledning til, okay? Killingen sprang ned, og ved et tilfælde landede han lige oven på startnøglen. Bilen startede, og Speedy fik et elektrisk stød, som sendte ham ud af bilen med lynets hast. Lad os komme væk! Francis sprang ud af James' arme og Smutter førte banden ind i en gyde, hvor den forbrændte Speedy hostede sort røg op. Smutter kiggede sig omkring for at se efter killingen. Åh, den lille stakkel. Det var dig, der skulle holde øje med ham, Speedy. Ja, du skulle selv prøve at holde øje, mens du bliver grinet, mand. Hvad skal vi gøre, Smutter? Speedy kommer med mig. I andre, I finder Fagan. Hundene fulgte efter den store bil hen til et stort fornemt hus på Fifth Avenue, hvor de så Jenny tage killingen med ind. Se den lille stakkel, James. Han er halvdød og sult. Ovenpå var den lyslilla pudel Suzette ved at vågne. Hun gabte og strakte sig. Så spankulerede hun over til sit toiletbord og beundrede sig selv i spejlet. Op med dig, gamle tøs. Op og vær mageløs. Helt perfekt, det er vanskeligt, men det mig. Jeg ved, hele verden venter, så gør man sin pligt. Jeg må ikke svigte nu, så på med lidt rynkefyld. For menneskehedens skyld, hver trin er indstuderet. Stamtavle er raffineret. Det kan blive for meget, selv for mig. Men publikum elsker det. Tror jeg så nægte? Nej vel. Kan man tage pippet fra Gud, og hver mand er man professionel? Kære små amatør, prøv at høre, hvad jeg gør. La-di-da-da, fuldkommenhed klæder mig næsten børn. Jeg er fejlfri, jeg er pletfri, jeg er skønheden selv. Ja, smukt, højt, lugt, højt. Glem lassi og nuser, de simple fiduser. Mit gære brænder forgæves hos hver hund, der krydser min vej. Nydelige dyr, men forskel er tydelig. De elsker mig, jeg synes de er modbydelig. Nydelig er pænt, men trods alt kun nydelig. Hvem er køkkenet lavede Jenny morgenmad til killingen, som hun kaldte Oliver. Se, hvad jeg har til dig. Den hemmelige opskrift, jeg selv har fundet på. Jamen dog, du godeste. Hov. Jenny, tror du ikke, en dåse kattemad ville have været nok? Vent og se. Det bliver lækkert. Jenny øste maden op i en guldskål, som var smykket med bogstavet S. Telefonen ringede, og James skyndte sig at tage den. Jenny, dine forældre! Ja, nu siger jeg det til dem. Jenny løb ud af køkkenet, netop som Suzette kom slindrende ind. En kat! Hvad skal det her betyde? Wuff, wuff! James! Wuff, wuff, wuff! Oh,
skal man virkelig gøre alting selv. De der. Ved mig? Det er ikke for at blande mig, men er de klar over, hvis madskål det er, de benytter? Din? Og siden de ved det, så ved du måske også, hvis hjem dette er. Jeg troede, det var Jenny. Ja. Måske er det Jennys hus. Men alting under vindueshøjde er mit! Nå, Suzette, du har mødt Oliver. Er han ikke sød? Og far og mor har lige sagt, at jeg godt må beholde ham. Og jeg er sikker på, at I to nok skal blive perlevenner. Om eftermiddagen, da Jenny øvede sig på klaveret, sprang Oliver frem og tilbage på tangenterne. Nå, du vil måske også øve dig, hvad? Du er her, og her skal du blive. For evigt, fordi nu er du hos en, du kan lide. Nu skal vi være sammen, vi to. Hos mig kan du bo. For evigt, så giv din pote til den, du kan lide. Et venskab vil se. Tog killingen med hen til en guldsmed og købte et halsbånd med guldskilt til ham. Da hun gav det på, så han, at det var indgraveret med hans navn, Oliver, og adressen 1125 Fifth Avenue. Den nat sov Oliver på en pude ved siden af Jenny og drømte om sit nye hjem. Du er her, og her skal du blive for evigt, fordi nu er du hos en, du kan lide. Nu bliver vi to lykkelige. Godnat, Oliver. I den anden ende af byen mødtes Smutter og Speedy med resten af banden. Hvor Oliver? Vi var lige hælende på dem, men man havde ikke en chance. Du skal se dit hus, mand. Der bor mindst en 200-300 mennesker der. Hør venner, vi kan ikke bare lade Oliver i stikken. Ja, yeah, mand. Vi må redde ham, før de begynder at tortere ham. Hør, hvad pokker venter vi på? Jamen, hvad med Fagin? Først befri vi Stump. Og når det er gjort, så tager vi os af den gamle, ikke? Alright. Yeah, overfit, mand. Han er vores slægtning. Vores blod! Hørt. Okay, men manøvren begynder ved daggry. Einstein, du går op til døren. Francis, du går til... Næste dag ventede banden uden for Jennys hus, indtil hun var taget i skole. Så ringede Einstein på dørklokken med sin snude og spurtede hen og gemte sig i buskene. Francis smed sig foran døren og begyndte at klynke, netop som James åbnede. Hvem er det? I det James gik ud af døren, smuttede banden ind i huset. Francis sprang op, for forbi den forbavsede chauffør og låste døren bag sig. Han fulgte efter de andre, som var løbet ovenpå. Det første værelse, de gik ind i, var Suzette. Hvad vil de mig? James? Så rolig! Jeg vidste, det ville ske en dag. Du er helt gal på den, moster. Det drejer sig ikke om dig. Ikke det? Nu beder jeg. Hvor de? Alting drejer sig om mig. Aner de overhovedet, hvem jeg er?
62 førstepladser, 14 mesterskaber, 6 gange national champion. Oh, vi er meget imponeret, ikke, dreng? Speedy greb Susettes pote og kyssede dem. Tillad mig at introducere mig selv. Jeg er Ignacio Alonso Julio Federico de Speedy. Forsvind med dig, dit lille slimede kryb. James! James! Slap af, skat. Vi fordamper, så snart vi har fået vores kat. Hvis du tror, jeg lader mig skræmme af en flok loppeblade gadekryds. Din kat. Åh, hvor er du dum. I må være de venner, han altid snakker om. Ikke sandt? Susette førte banden hen til Jennys værelse, hvor hun greb den sovende killing i halsbåndet og proppede ham ned i et pudevår. Ja, skynd jer. Brug brandtrappen. Du er nok fortvivlet over afskeden, hva'? Kom, så skal jeg give dig det, mit menneskat. Speedy prøvede at kysse Susette, men puden skubbede ham ned af brandtrappen. Hun er vild, mamma, mamma. Banden skyndte sig tilbage til husbåden og lukkede Oliver ud af sækken. Hvad? Oh. Hvem? Hvad er det, I laver? Det var århundredes befrielse! Jamen, vent. Jeg vil ikke befries. Du er ikke syg, vel? Næ, jeg har det fint. Hvis du har det, har du sammen med onkel Speedy! Men jeg havde det så godt. Hvorfor kom I og hentede mig? Ja vel. Det her sted er ikke fint nok til dig mere. Du kan ikke tåle pøblen, hæ? Huh? Nej, jeg kan lide jer. Jeg mener, selvom jeg holder meget af alle sammen, så var der en lille pige, som jeg længes efter. I skulle have ladet ham være, Smutter. Men Smutter, hør her. Du ønsker at gå? Fint. Drejen er der. Smutter vendte Oliver ryggen, og killingen sjoskede afsted. Da han langsomt klatrede op ad trappen, var der en, som bukkede sig ned og løftede ham op. Det var Fagin. Fagin tog Oliver med tilbage i båden og dumpede ned i sin stol. Uden at tænke over det, sad han og legede med guldskiltet på Olivers halsbånd. Hvad er det? Nå, det er der, du har været. Det ser ud til, at du har klaret dig godt, Oliver. Din ejer bruger sikkert flere penge på kattegrus, end vi bruger til mad på en måned. Han er sikkert syg af ængstelse over dig. Helt alene i det store hus. Trist og ensom med alle sine penge. Millioner, millioner af dollars. Jeg har det! Vi har det! Fagin plan. Lad os se. Hebrisk begyndte Fagin at skrive et brev. Kære herr rig. Herr Mal. Imens Fagin griflede som en gal, kom Jenny hjem fra skole. Oliver! Jenny ledte i sit soveværelse. Oliver! Så løb hun nedenunder, hvor hun fandt Susette henslængt foran fjernsynet. Susette, led efter Oliver! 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 Pudlen sprang ned fra sin plads. Hvor kan han være? Jenny fortsatte med at lede efter Oliver. Kom, misser. Da hun gennemsøgte området omkring hoveddøren, fik hun øje på et brev, som stak ud af brevsprækken. Kære meget, meget rige katteejer. Jenny læste Fagins brev, mens Susette spangulerede ind i køkkenet og smed Olivers skål i skraldespanden. Ups. Og hvis du ikke vil betale, så ser du aldrig din kat igen. Susette kom trippende ind, og Jenny omfavnede hende. Susette! Der skete noget forfærdeligt. Man har kidnappet Oliver. Susette grinede ondskabsfuldt bag Jennys ryg. Du elsker ham også. Græd ikke. Vi skal nok få ham tilbage. Samme aften hørte Fagin hen til Sykes pakhus. Der diskuterede de to mænd Fagins plan om at lokke Olivers rige ejer ned til kajen for at betale løsepenge for killingen. Jeg er stolt af dig, Fagin. Ja, du begyndte at tænke stort. Jeg giver dig 12 timer. Og Fagin, det er din sidste chance. Fagin skyndte sig tilbage til husbåden, hvor han ventede udenfor på Olivers ejer. Pludselig hørte han nogen, der græd. Han fik øje på Jenny, som sad på kajen sammen med en tilsølet pudelhund. Hør her, lille ven. Det er et hårdkogt kvarter. Du skulle hellere gå hjem. Jamen, jeg er for vild. Ja, jeg ville godt have hjulpet dig, men jeg har altså lidt halvtravlt. Og hvad bestiller du i det hele taget her?
Jeg leder efter min killing. Din killing? Se, den her skulle købe ham fri. Din sparegrig. Det er alt, hvad jeg har. Det er frygteligt. Ja, ikke? Tænk, at nogen kan stjæle en stakkels lille killing. Han må være en stakkels, desperat mand. Det var forkert. Og jeg er så bange. Og hvad skal jeg dog gøre? Hvad skal jeg dog gøre? Ved det ikke. Jenny tørrede sine øjne og vendte sig for at gå. Beggen tøvede lidt, men stak så hånden ned i lommen og fandt Oliver. Jeg fandt en lille tabt killing. Man ved aldrig, det kunne jo være. Måske er det din. Oliver! Åh, min Oliver! Pludselig blev Fagin blændet af nogle lygter fra en stor bil. Bilen susede forbi ham, og en hånd rakte ud og greb fat i Jenny. Da Sykes trak hende ind i bilen, faldt Oliver ned på gaden. Lysette krøb sammen bagved en skraldespand. Fagin løb efter den store bil, og banden skyndte sig ud af husbåden. Smutter gik hen til Oliver. Er du okay, Stump? Jenny? Han tog Jenny? Rolig. Den klarer vi. Gør I? Helt garanteret. Ja, kom venner, så er det nu. Kom så, så skal vi tage hjælpe, mand. Vi gør det. Oliver og Suzette løb efter banden forbi Fagin, som kæmpede med at starte sin scooter. Snart nåede banden frem til Sykes pakhus. Alt er lukket og låst. Aha, der må være en måde at komme ind på. Pludselig kom Smutter i tanker om et gammelt cirkusnummer, som Francis plejede at lave. Han endevendte en skraldespand, indtil han fandt en gammel hjelm. Han puttede Oliver ind i hjelmen og anbragte den på den ene ende af et vippebræt. Det skulle fungere som katapult. Han sigtede mod et vindue, der sad højt oppe. Så sagde han til Francis, at han skulle kravle op på toppen af nogle tønder. Francis, er du klar? Farvel, du skønne verden. Francis! Bønder. Yeah. Den tunge bulldog satte af fra tønderne og landede på den anden ende af vippen, så hjelmen med Oliver fløj igennem vinduet. Oliver lukkede hurtigt banden ind, og de sneg sig igennem pakhuset, mens de ledte efter Jenny. Pludselig opdagede Smutter et tv-overvågningskamera. Chihuahuaen klatrede op på kameraet og gnavede ledningerne over. Så fortsatte de ned ad gangen, indtil de fandt Jenny. Hun var låst inde i et kontor, og Sykes stod vagt ved siden af hende. For at lokke Sykes ud af kontoret, lod banden, som om de skulle levere en pizza. Sykes åbnede døren, og i det, han gik ned ad gangen, løb Oliver og hundene ind i hans kontor og befriede Jenny. Åh, Oliver! Smutter kiggede op på tv-skærmen og så Sykes og hans vagthunde nærme sig. Han sagde til Francis, at han skulle holde øje med tv-skærmene. Så begyndte Smutter febrilsk at lede efter en flugtvej. Han blev glad, da han fik øje på en stor krog, som hang og dinglede i loftet. Dig, Speedy. Kortslutning. Nul, ingen taler, mand. Jeg er blevet grillet for mange gange. Pøj, pøj, Alonso. Du er min helt. Suzette smilede til Speedy. Nu så Speedy de andre kravle op på ryggen af hinanden for at danne en pyramide. Lad sprang han op på toppen og tilsluttede en elektrisk motor, som sad højt oppe under loftet. Nu begyndte et hjul med en trosser at dreje rundt, og krogen dalede ned til gulvet. Einstein greb krogen med sine tænder og hægtede den fast til ryggen af en stol. Jenny og banden klatrede op på stolen, men i det trossen løftede den op fra gulvet, kom Sykes brasen ind ad døren. Smutter så skrækslagen til, da Sykes greb en økse og huggede den ind i de elektriske ledninger. Jenny og de andre drættede ned på gulvet. De få ud af døren, men da de styrtede ud af pakhuset, løb de lige ind i Sykes igen. Det har altså været meget morsomt. Men festen er forbi. Han hørte en lyd og snurrede rundt. Det var Fagin på sin scooter. Kom nu! Så, tag det sted! Kom, Jenny og banden hoppede op på scooteren, og Fagin kørte lige mod Sykes. Sykes sprang til side, og hans vagthunde jagtede scooteren. Mens Fagin styrede sin scooter ned ad gaden, grinede Speedy af de rasende hunde. Du er grim, og du er grim af ham, og du er grim træ. Ja, og du er den grimme, hvad der tilbage. Pludselig fik Speedy øje på Sykes store bil, som kom susende efter den. Fagin kørte scooteren op over kantstenen, op på fortovet og forsvandt ned ad trapperne til undergrundsbanen. Bilen fulgte efter ind i en tunnel og op på togskinnerne. Bilen indhentede dem hurtigt, og da den ramte scooteren bagfra, mistede Jenny balancen. Hun faldt ned på køleren af Sykes bil.
Sykes forsøgte at trække hende ind i bilen. Uden at tænke på faren, sprang Oliver og smutter over på bilen for at redde hende. En kold luftstrøm mødte dem, da scooteren og bilen kørte op på Brooklyn Bridge. Danny, som stadig sad på køleren, strakte armene ud efter scooteren. I det Fagin kæmpede for at nå Jenny, kom et tog til syne. Det kom kørende lige mod dem. Lige da der var ved at ramme dem, slap Fagin styret, strakte sig bagover og trak Jenny væk fra køleren på Sykes' bil. I sidste sekund greb han fat i styret igen og svingede bræt til højre. Toget ramte ikke scooteren, men brasede lige ind i Sykes' bil, hvor Smutter og Oliver stadig befandt sig. Bilen blev smadret og styrtede ud over broen og ned i vandet. Banden hoppede ned fra scooteren og stirrede ned på de flydende vragdele. Smutter og Oliver var ikke at se nogen steder. Men i næste øjeblik dukkede Smutter ud af mørket med den bevidstløse Oliver i munden. Oliver! Jenny skyndte sig hen til Smutter og tog forsigtigt killingen i sine arme. Oliver åbnede øjnene, og Jenny knugede ham ind til sig. Nogle dage senere var Fagin og resten af banden hjemme hos Jenny for at fejre noget ganske særligt. Smilende så Jenny rundt på sine venner. Da hendes blik nåede Oliver, bøjede hun sig ned over kagen og blæste alle 8 lys ud. James stod i køkkenet, da telefonen ringede. Foxworth! Slå ham ud! Jamen dog, de kommer hjem i morgen. Åh, hun bliver vel nok overrasket. Ja, farvel så. James gik ind i stuen til de andre, hvor Jenny var i færd med at åbne gaver. Da hun var færdig, jeg fik en tegn til hundene. Francis, Bella, Speedy, vamonos! Gaderne kalder! Er der ikke noget, du har glemt? Jenny kiggede på kassen med skrammel, som hun havde fået af banden, og tog en gammel tennissko op. Jo, tak alle sammen for de dejlige gaver. Jenny rejste sig og kyssede Fagin farvel. Farvel, herr Fagin. Mange tak. Farvel, Jenny. Fagin rødmede og bukkede for den lille pige. Så vendte han sig mod banden. Kom så! Bye bye. Oliver, vi ses. Hej, stop. Hold dig munter. Farvel og tak. Smutter var den sidste, der gik. Han slendrede over til Oliver og blinkede til ham. Hey, du er god nok. Han kan der være. Hvis du bliver træt af luksuslivet... Oliver strålede, da Smutter løb afsted for at indhente de andre. Jenny og Oliver vinkede farvel, da banden kørte afsted på Fagins scooter mod byen. Scooteren snodede sig gennem trafikken, og til sidst var der kun i det fjerne en lille prik, som banede sig vej gennem de travle, overfyldte gader i New York City.